Vores tekst hedder Kristendommen, ånden og kødet. Det er Paulus, der har skrevet den, og det er det første Korintherbrev. Yes. Genren, det er et brev, og det er en læretekst, der er blevet inddraget i det nye testamente. Afsenderen er Paulus, og teksten den er skrevet i Mellemøsten. Yes, og den er cirka skrevet 50 til 56 efter vores tidsregning. Og modtagerne, det må være borgerne i Korinth. Hvad vil teksten opnå? Den vil overbevise borgerne om, at man skal følge kristendommens retningslinjer i livet. Samtidig er det en advarsel mod utugt. Yes. Angående analyse og fortolkning, Paulus skriver til korinterne, at de skal forsage djævlen og al hans væsen, og fylde deres krop med Gud og Helligånden. Paulus skriver, at mænd og kvinder skal opfylde hinanden både åndeligt og fysisk. Hvis mænd ikke må være sammen med kvinder, kan der ikke blive født flere kristne. Derfor skal de ikke forsage Gud ved at være for perverse. Paulus ser ægteskaber som en nødvendig social institution, som holder mennesket fri for utugt. Paulus mener desuden, at ægteskabet skal være foruden kønsdrift. Man kan sammenligne det med buddhismen og deres munke, for munkene skal også afholde sig for at finde sig selv og finde sin egen oplysning, ligesom at Paulus mener, at man skal afholde sig fra sex og andre goder for at ære og tilbede Gud.